En dag i Danmark. Bilka. Hver dag fra 8 morgen til 10 aften. Bager, der står op før hanen galer. Så du kan få dit lunebrød med smør, ost og marmelade. Frisk, kold mælk fra danske køer i snorlige rækker med stolthed fra danske landmænd og koner. Madpakker med spejepølse, hamburgryg og leverpostej, som giver børn energi og gør læreren glad. Hakkebøf med bløde løg fra de fede jorder på Fyn af mesterhakket kød fra dansk kvæg. Aftenkaffe med kage, flødeskum og en sludder om dagen, der gik. Bilka, det er Danmark og de bedste priser.